Mange af de apps, der har ligget, jeg har faktisk ikke været inde og tjekke, men så på listen i går, så der kunne jeg se mange af dem. Mange af de apps, der er blevet lavet, de er allerede nu lavet til at høre. Så man kan sige, man er blevet Tyson-verden, og derfor så er det et spørgsmål på skærmen tilpasset og ting. Men der er allerede nu mange, og der kommer til at blive bare lige tår på jeres egen. Jeg vil sige, at der er en helt åbenlyst faktor i min verden. Det er, at man har kunnet batterilevetiden længere op på Tyson, end man har kunnet i en Android på andre situation. Og alt andet lige, hvis jeg skal være rigtig, så nu tager samfundsbrillerne af og kigger på mit eget forbrug. Og noget jeg havde, så var det, at jeg løbet af en dag kunne dræne et andet fuldstændig for batteri. Det er jo ikke op, så det holder en måned, nej. Men 2 til 3 dage, så er det op, hvor det kan